ICIM Minerals and Mining blev grundlagt i 2013 og startede raskt produktionen i sit malmbehandlingsanlæg i China, Aiden. Vi producerer kvarts og feldspat og specialiserer os på eksport af råvarer for kompositsten, keramik, byggekemikalier og vandbehandlingsindustrien. Hvor eksport når mange lande, inkluderet Canada, Tyskland, Sydkorea, USA og Spanien. ICIM ligger på et 63.000 kvadratmeter stort område langs Aiden-Mula-motorvejen. Anlægget vort har et råvarelagerområde på 10.000 kvadratmeter, et overbygget lagerrum på 3.000 kvadratmeter og en administrationsbygning. Vi driver en knuse- og sigteanlæg med en kapacitet på 50 ton per time, samt en granulatsigte- og pakkingsenhed med en kapacitet på 15 ton per time.